Så svarer eksterne steine til dine forventninger, Jeanette? Ja, det gør det. Det er nogle rigtig flotte, store klippeformationer, men ja. Det er lidt overrendte turister lige nu her. Ja. Så hvis man skal komme, så skal man komme meget tidligt på dagen eller sent på dagen. Mm. Kunne du mærke sådan noget af den der energi, man påstår, der skal være på stedet? Ej, jeg synes, det bliver meget forstyrret af alle de mennesker, der går. Men måske kunne mærke lidt hen ved grotterne, hvor man kan se, hvor nogen romerne lige er blevet halshugget, formoder man. Jeg synes, jeg lige at kunne mærke sådan lidt negativ og sådan lidt uhyggelig energi. Men du kunne godt have tænkt dig, at der var et sted, hvor man ligesom kunne trække sig tilbage og meditere måske på stedet. Det kunne være rigtig fint, hvis der lige var nogle små oaser, hvor man kunne sidde og nyde solen og meditere lidt. Ja. Jamen, jeg siger tak til Jeanette fra Eksterne Steine. Hej hej. Nå Mogens, nu har du så fået mediteret 10 minutter. Hvad fik du nogle særlige oplevelser ud af det? Ja, jeg synes godt, jeg kunne godt mærke, at det var et specielt sted med nogle ekstra kraftige sådan, energioplevelser i den der lille meditation, som det var lidt svært at koncentrere sig til, fordi der var så mange mennesker, der kom forbi, og det blæser lidt, og man sidder ikke ordentligt. Så. Men jeg synes godt, jeg kan mærke, at det er et specielt sted, det her. Så det er noget, altså et udflugtsmål, du vil anbefale til andre? Ja, helt sikkert. Jeg synes, det er fantastisk. Det er et storslået her. Og vi har jo ikke engang set det hele endnu, så og det emmer jo sådan en speciel aura og lidt mystik og en masse historisk også. Og det er rigtig spændende. Ja, det var jo netop mit næste spørgsmål. Er der nogle andre seværdigheder her i nærheden, som man kunne tage ud og opleve? Ja, altså der er jo noget, det her sted, der hedder Hermann Denkmal, hvor der er en stor statue, som man kan se af en krigsherre, en tysk krigsherre, der bankede romerne her for mange år siden. Har han også råd her til Eksterne Steine? Det kunne man godt forestille sig, men det ved jeg nok ikke 100%. Men jeg synes, at det er godt, romerne vi lige fik en lærestreg, så kunne de lære det. Har du mere om området, du sådan ønsker at fremhæve, eller du gerne vil fortælle? Altså, jeg synes jo også, det er lidt slående, at den der by, Bad Meinberg, der ligger her tæt på, den har tema med helse. Også i den der park, som ligger der, hvor man kan gå ture rundt i sådan et stisystem, hvor der er forskellige yogaøvelser og tænk positivt. Anmodninger og sådan noget. Det hænger meget godt sammen med hele området som sådan, synes jeg. Tænker du, der er meget sådan med meditation og healing her i det her område også? Det kunne jeg godt forestille mig, men så meget har jeg ikke ligesom kunne dykke ned i det, men det kunne godt tænke sig at minde lidt om området, ligesom omkring Silkeborg, hvor der jo også er mange sådan alternative behandlere. Ja, for der er noget med, at der er nogle specielle lægelines, som det her sted, det ligesom ligger i. Er det noget, du har lyst til at fortælle lidt om? Ja, så jeg har jo læst om, at netop Eksterne Steine skulle ligge på sådan en lægeline. Måske endda på et kryds af flere lægelines, som jo skulle give stedet sådan ekstra meget energi. Sådan en slags stort akupunkturpunkt eller sådan noget i den stil. Det er der i hvert fald nogen, som forsker i. Jamen, jeg tror, jeg vil sige tak til dig, Mogens. Ja, selv tak.
Jeanette, du er jo lidt betaget af de her skulpturelle, der er at se i de her store, fantastiske sten. Kan du ikke lige prøve at se og vise seerne, hvad det er, hvor du ser de der ansigter i klippen? Jo, for det er jo fyldt af menneskeansigter, troldeansigter. Der er sågar et sted, hvor det ser ud som om, at det kunne være Jesus, der var taget ned af korset, der hænger sådan i stenen. Og wow. Herfremme, der har vi på enden simpelthen. Prøv lige at zoome ind her. Ja, på enden her, der har vi... Ups. Skal vi lige finde ud af at holde. Der. Helt inde i enden, der kan man simpelthen se et ansigt, en mand, der sidder og skuer ud der med stor næse og mund og øjne deroppe. Jeg ved ikke, om det er så tydeligt på kamera, men det er sådan ret tydeligt, når man ser det her. Som sagt, så er det sådan fyldt med ansigter. Ej, jeg tror godt, seerne de kan fornemme, måske lige frem se det også. Kan man bruge meget tid på at kigge på. Ja. Den. Var du nervøs, da du gik op på broen deroppe? Nej, altså det er sådan ret godt fundament, man går på. Det er nogle gamle slidte trapper, men der er godt gedint gelænder, så det er ikke farligt. Nej. Okay, tak herfra. Hej. Hej.